I 1000 år har mennesket kigget op på stjerner og undret sig, er vi alene? Har andre stjerner planeter ligesom vores sol? I dag ved vi, at svaret er et rungende ja. Vi har opdaget tusindvis af eksoplaneter, verdener i kredsløb om fjerne sole. Men hvordan kan vi overhovedet se noget, der er så langt væk? Og ligner disse planetsystemer det, vi kender? I denne video tager vi jer med ud til stjernen Kepler 11, der ligger 2108 lysår borte. Vi vil afsløre, hvilke fysikfaglige metoder, der tillader os at måle afstanden til en stjerne, opdage en planet ved hjælp af et lille bitte lysfald, den såkaldte transitmetode, og hvorfor Kepler 11 er et perfekt bevis på, at kosmos er fyldt med arkitektur, der vender vores viden om planetsystemer på hovedet. Følg med, når vi undersøger, hvordan vi ved, at der er planeter omkring andre stjerner, og ligner de vores solsystemer. Kepler 11 ligger ca. 2108 lysår væk i retning af stjernebilledsvanen. Stjernen ligner solen ret meget. Samme type, næsten samme størrelse, næsten samme temperatur. Men systemet omkring stjernen er alt andet end solsystemet. Kepler 11 har mindst 6 planeter, og alle 6 planeter ligger inden for afstanden, hvor Merkur vil være i vores eget solsystem. Det er altså et planetsystem, der er ekstremt kompakt, som et solsystem, der er presset sammen. Men hvordan kan vi overhovedet vide, hvor langt Kepler 11 er væk? I fysik lavede vi selv forsøget med afstandskvadratloven. Jo længere væk et lys er fra os, jo sværere virker det, og det følger 1 over r i anden. Det er præcis det samme fysik, astronomer bruger. Man måler, hvor lys stjernerne ser ud til at være ud fra jorden. Så sammenligner man med, hvor lys stjernen burde være ud fra modeller, og så kan man regne afstanden ud. Det er ret sygt, at den lille øvelse, vi lavede i laboratoriet, er samme matematik, der bruges til stjerner tusindvis af lysår væk. Planeter i Kepler 11 er eksoplaneter, altså planeter, der kredser om en anden stjerne end solen. Kun en af planeterne er stenplaneter, som Jorden og Mars. Resten af de 6 er mini-Neptuner. Planeter, der er større end Jorden, men mindre end Neptun, og med tykke gasatmosfærer. Og det er noget, vi ikke har i vores eget solsystem. Det gør Kepler 11 relevant, for det viser, at solsystemet ikke er normen. Planeterne i Kepler 11 blev ikke set direkte. De blev opdaget med transitmetoden. Transitmetoden fungerer sådan her. Hvis en planet glider ind foran stjernen set for os, så blokerer den for en lille bitte del af lyset. Stjernens lysstyrke dykker en lille smule, og det dyk gentager sig helt regelmæssigt. For Kepler 11 så man 6 forskellige periodiske dyk, 6 planeter. Dybden af hvert lysfald siger noget om størrelsen af planeterne. Et større fald, en større planet. Så ja, transitmetoden giver radius. Kan den fortælle noget om liv? Ikke direkte. Men man kan i nogle tilfælde analysere atmosfæren, hvis man kan måle, hvordan stjernelys filtres igennem atmosfæren under transit. Kepler-teleskopet kunne ikke gøre det, men James Webb kan. Hvis vi nu sammenligner Kepler 11 med vores eget solsystem, så bliver forskellene meget tydelige. Vores solsystem har 8 planeter, Kepler 11 har 6. Men forskellen handler ikke kun om antal. Den største forskel handler om, hvordan planeterne ligger og hvad de er lavet af. Hos os er de planeter, der er tæt på solen, små og stenede. Det er Merkur, Venus, Jorden og Mars. Gasgiganterne ligger længere ude. I Kepler 11 er det næsten omvendt. Planeterne ligger ekstremt tæt på stjernen, og mange af dem er gasrige mini-Neptuner. Hele systemet er presset sammen. Det er super kompakt. Det viser os, at det ikke findes et solsystem. Universet laver mange forskellige typer opsætninger. Så Kepler 11-systemet viser os 3 ting. For det første, afstandskvadratloven, som vi kender fra vores forsøg i fysik, bruges rigtigt i astronomien, når man måler afstand til stjerner. For det andet, eksoplaneter kan være helt anderledes end dem, vi kender fra vores eget solsystem. Og for det tredje, transitmetoden kan vise både, at der er planeter og hvor store den er. Kepler 11 er altså et klart eksempel på, at solsystemer kan være meget forskellige. Vores solsystem er ikke standarden. Det er kun en løsning blandt mange mulige. Tak fordi du så med.